at man lige tager en pause. Og det håber jeg selvfølgelig, I respekterer derude. Og hej alle sammen, velkommen til dagens video, og endnu en gang velkommen her tilbage til kanalen, hvor jeg er glad for at se dig tilbage. I dag, der skal der ske en masse forskellige ting. Det første jeg skal, det er, at jeg skal over til tandlægen, og lidt senere, så skal vi mødes med Futte. Og til allersidst i videoen, så skal vi snakke lidt omkring det, I kan se i titlen, netop at jeg tager en lille pause. Men mere om det lidt senere. Det første vi skal, som sagt, det er, ja, jeg har sgu ikke været til tandlægen i, jeg er ked af at indrømme det, men i en del år. Og det er jo ikke meningen, men det har simpelthen været grundet flytning, og jeg har haft min nuværende tandlæge derude, hvor at jeg kommer fra, som ligger 1,5 time væk med det offentlige, og det er sådan lidt, det tager man jo ikke lige til tandlægen for. Men undskyldninger er der nok af, kan I høre, fordi så finder man jo bare en ny tandlæge, ligesom jeg har gjort den her gang. Jeg skulle bare tage mig sammen. Så nu får vi sgu lige set, om tænderne de spiller, som de plejer. Der plejer at være 0 huller. Men lad os prøve at se, hvad tandlægen hun siger til de her biser her. Lad os komme derover af. Tandlægen hun er lige gået ud, så nu ligger jeg her. Der er blevet taget noget røntgen. Spændende. Jeg er tilbage lige om lidt. Godt. Så blev jeg færdig hos tandlægen, og det gik heldigvis præcis som jeg havde håbet. 0 huller, og mine tænder er super fine. Så det eneste der var, det var, at man kunne godt se, at der var lidt syreskader, som det hedder, når man drikker lidt meget sodavand, eller kaffe, eller andre ting. Så det var egentlig det eneste, der lige var en lille bemærkning omkring. Så sådan er det, men man skal måske bare lige tænke sig lidt mere om i forhold til, hvor lang tid man drikker det over, sagde de. Og også, hvor god man er til lige at skylle efter. Det hjælper faktisk at skylle munden med vand, når man er færdig med at drikke sodavand. Så godt lille tip til jer derude. Og fedt lige at være til tandlægen for første gang i mange år. Nu ryger vi ind til Foodhands. Så er vi ved Carlsbergbyen, og jeg er lige ved at være over ved vores kontor Spaces, hvor jeg skal mødes med Foodhands. Men kender I det, når man har fået at vide, jeg fik at vide ved tandlægen, jeg fik at vide ved tandlægen, jeg fik sådan noget fluer på, tror jeg det hed. Og der fik jeg at vide, at du ikke må drikke eller spise i en time efter det. Og kender I det, når man får at vide, at man ikke må noget, så har man endnu mere lyst til, så lige pludselig er man mega tørstig, og så lige pludselig så er man mega sulten. Endnu mere end man plejer at være, fordi man har fået at vide, at man ikke må. Det er spøjst. Altså det er sgu spøjst. Mr. Spacious, det er dobbelt blokeret. Hvad så? Tilfælde, lige kommer der på galejren. Goddag. Så er vi kommet ind til Spaces. Jeg har fået sat op. Fylder af Pommerens det, som jeg plejer. Ordentlig goddag her til Sofus Grand Lundiet, Danmark. Og i dag der skal jeg sidde og arbejde lidt på noget kundearbejde. Og så skal jeg sidde og arbejde lidt på min torsdagsvideo til i morgen. Når I ser den her, så er det jo, det var faktisk i går. Det er det, der skal ske i dag. Så skal vi måske op lige kigge lidt på, hvad det er for en fætter her. Sådan en lille basse der, sådan en lille Mavic 2. Okay. Så er det frokosttid. Hvad skal vi have? Hvad har du lyst til? Måske en sander eller noget andet lækker. Sandwich eller en salat eller et eller andet. Vi går i hvert fald lige herom. Lige her, der ligger Spaces. Lige her, der ligger Netto. Det kunne næsten ikke være bedre. Men når det ligger så tæt på, så ved man jo også godt, at nogle gange så er det lidt farligt, ikke? Fordi så får man brugt alt for mange penge. Hvor alt muligt lækkert og lige lidt snacks og lidt lækkert. Men det er det, den står på nu. Så skal vi lige op og have lidt frokost. Så skal jeg have optaget en torsdagsvideo til min LinkedIn. Dernæst skal vi flyve lidt drone. Skal vi se, hvordan den flyver, den der lækre lille Mavic 2 Pro. Eventuelt lige have ham til lige at skyde lidt ekstra dronebilleder, så jeg kan få lidt af det. Men nu skal vi lige have lidt lækkert. Nå, hvad skal der ske her? Vi skal spille noget bordfodbold. Jeg er så ringe til det. Jeg havde været over og hente lidt frokost, men så fik jeg lige spottet. Fik simpelthen lige spottet det her bordfodboldbord. Ej ja, det glæder jeg mig til. Er du klar til at få høvl? Det må man ikke.
må du ikke få det. Det er fint, du tager den der. Så er vi kommet op på toppen af verden, skal jeg til at sige, op på tagterrassen. Kan I genkende det fra vores lille kamera-challenge, hvor vi var oppe sidste gang? Der skal vi sidde og spise lidt frokost. Det her, det ser vildt ud på det her. Humlebyen, tror jeg det hedder. Heroppe, der skal vi lige sidde og spise lidt frokost. Og lad os se, hvad han har fået ham med. Det har vi slet ikke snakket om. Ej, hvad er det? Hvad? Ej, det er jo drømmetelefonen jo. Samsung 10S Plus. Det er dumme svin, mand. Ej, det er lækkert. Super, super lækker telefon. Og du er i gang med at vlogge fra den, ikke? Hele dagen. Laver en ren video. Det synes jeg er en rigtig, rigtig fed idé. Men nu står den lige på lidt... jeg har sgu valgt at køre lidt salat. Lidt laks og lidt lækkert. Og så en lille Pepsi Max. Det er vigtigt, at man lige får taget et lille break i ny og næ, når man har sådan en lang dag foran sig. Så lad os få spist lidt. Lige få tanket depot. Dagens gæst. Hvad så? Det er faktisk ligesom at vinde i lotto. Ja. Jeg står og venter på elevatoren. Jeg spørger lige op hen i kamerastativ, og så tænker jeg, hvad er det for nogle tårs, der står over i elevatoren? Så åbner døren, så står Niklas og futter der. Vi råbte ikke. Hvad med? Vi råber aldrig. Altså, hvad gør man i den her situation? Jeg skal ud og skyde en kampagnevideo nu og bruge det her kamerastativ, men jeg har ikke nogen sko. Er det dumt? Hvad er kameratricket der? Du kan bare lægge dit kamera ovenpå. Du bare sætte dit kamera ovenpå. Kan du ikke det? Granlund Foto. Hvad har vi gang i her? Vi skal til at lave shoot til dig. Vi skal til at lave shoot til mig. Jeg har tænkt mig at sidde her på kanten. Ikke på kanten, men bare heroppe. Sådan så man får noget Humlebyen med. Og det skal være til min LinkedIn torsdagsvideo. Der tænker jeg, at jeg sådan lige vil prøve noget lidt anderledes. Så nu sidder vi heroppe. Det er kongevejr. Jeg tænker, at vi måske også lige skal have ham her i spil. Mavic Pro. Hvad siger du med min autofokus? Det kommer ikke til at bruge lige nu. Hvad sker der? Jeg får det til at... Nu er det altså shoot. Nu er det shoot-tid. Så er vi klar til take-off. Sofus Granlund, Danmark. Dronepilot. Let's go, motherfucker. Ej, den siger jo nærmest ikke noget, jo. Kæft for den silent. Nej, hvor er det vildt. Nej. Shit, mand. Nå, men det er altså den her nye udformning af propellerne på den her Mavic 2 Pro, de har lavet, som bare gør, at den er i hvert fald 60% mere lydløs, eller altså mindre larmende. Det er helt vildt. Du kan ikke engang høre, der er en drone lige bagved mig. Prøv at se her. Den er lige der bagved. Shit. Yes, så blev der både fløjet drone og skudt lidt LinkedIn-video oppe på tagterrassen. Sindssygt lækker vejr i dag, må man sige. Og jeg vil lige dele en lille smule med her. Det er altså sådan her, det endte med at se ud op på tagterrassen i forhold til sådan den her scene her. Jeg har zoomet en lille smule ind og ligesom framet det rigtigt, sådan så jeg synes, det ser rigtig, rigtig lækkert ud. Color-graded en lille smule, og så selvfølgelig lagt undertekster på. Det er sindssygt vigtigt, når man laver noget til sociale medier. En høj procent ser videoer uden lyd på sociale medier, Facebook og LinkedIn og nogle andre steder. Så derfor så er det sindssygt vigtigt, at folk kan få de her tips og tricks og pointerne i videoen, uden at skal se den med lyd på, så man kan se den whenever. Så ja, rigtig, rigtig tilfreds med resultatet, og nu tænker jeg, at vi ryger hjem og lige tager den sidste del af videoen, som jo er, at vi skal snakke om det, der står i titlen, nemlig at det er ved at være tid til en pause. Det var det lille. Så siger jeg velkommen her hjemme i stuen, for nu skal vi snakke om det aller sidste i videoen, netop det her med, at jeg har brug for, og det er tid til en pause. Hvad betyder det? Jo, men det betyder, at jeg den næste uges tid, når I sidder og ser den her, så er jeg faktisk allerede afsted. Men der tager jeg til Egypten med min kæreste. Efter 3 måneder som selvstændig, der må jeg nok erkende, at det ikke er hårdere, end jeg havde regnet med, men det er hårdt. Og der bliver lagt rigtig, rigtig mange timer. Det skyldes med en form for ydmyghed i stemmen, at jeg er rigtig ambitiøs, og jeg vil rigtig mange ting. Jeg kører YouTube så meget, som jeg overhovedet kan, og laver så mange videoer, som jeg overhovedet kan, og kunne godt tænke mig faktisk at skrue en lille smule op for produktionen. Hvilket også er derfor, at jeg, inden jeg gør det, har lidt brug for en lille pause. Og dernæst, så har jeg de sidste 3 måneder haft halvanden, måske 2 hele weekender i alt på 3 måneder, hvor jeg har holdt weekend. Og ellers har det været et sted mellem 7 og 10 timer, der er blevet arbejdet lørdag og søndag, og alle hverdage.
Og det har resulteret i nogle gange, at når jeg er nået til mandag, når jeg så har arbejdet hele weekenden også, når jeg så er nået til mandag, så har jeg ikke haft lyst til noget som helst, der havde med arbejde at gøre. Det har jeg selvfølgelig været nødt til. Men af den grund tror jeg også, at det er meget sundt, når det så er ferietid, at man lige tager en pause. Og det håber jeg selvfølgelig, I respekterer derude, og det ved jeg, I gør. For jeg ved, at dem, der følger med her, de vil mig det bedste. Så det er jeg slet ikke i tvivl om, at I gør, og jeg er slet ikke i tvivl om, at I forstår. Men dermed ikke sagt, at I ikke har mulighed for at se mig hver eneste dag. For det har I faktisk, og det har I faktisk haft i lang tid. Til jer, der ikke gør det i forvejen, så laver jeg jo 365 dages challenge. Det vil sige, at jeg laver Instagram stories hver eneste dag i det næste år. Jeg er nået til dag 25, 26, når I ser det her. Og 27, når I ser det her, tror jeg. Noget af den stil. Så der er lang vej endnu med Instagram. Og der får I altså en lille bid. Det er sådan nogle mikrovlogs, og det er hver eneste dag. Så på en eller anden måde, så daily vlogger jeg lidt i mikroformat inde på mit Instagram-profil. Og det vil jeg selvfølgelig også gøre, så et helt pause bliver det ikke. Men det vil jeg selvfølgelig holde ved lige, mens jeg er på ferie. Så der har I mulighed for at følge mig hver eneste dag. Og I er også altid velkommen til at smide en kommentar derinde. Man kan jo kommentere på de her stories, som man vil. Og så skal jeg prøve at besvare, hvis der er et eller andet, I synes er sjovt, eller har et spørgsmål eller et eller andet. Men som sagt, jeg ved, at I forstår, at jeg har brug for en lille pause. Om ikke andet, så kommer der i hvert fald ikke videoer op her på YouTube den næste uges tid. Og ja, det tror jeg er rigtig sundt. Det er rigtig, rigtig sundt bare at koble af. Men det er også for, at jeg kan komme tilbage endnu stærkere og endnu vildere her på YouTube. Jeg har nogle vilde mål og nogle ret store ambitioner for 2019 her på YouTube, og generelt bare for mit liv og min business, ja, bare det hele. Så jeg kommer tilbage med fuld smadret på, det kan I hvert fald det kan I være helt sikre på. Men jeg vil sige tusind tak, fordi I så med i dag, venner, og tusind tak for den støtte, der er omkring den kanal, og det sætter jeg uendelig meget pris på. Og husk at give den her video et like, hvis I synes, det er fedt. Det hjælper altså sindssygt meget, når I liker min video, så kommer de længere ud, og der er flere, der ser dem. Så det er altså virkelig, virkelig påskyndet herfra. Og så husk at abonnere Husk at abonnere på kanalen, hvis I godt kunne tænke jer at følge med i mit eventyr i 2019 og fremad. Husk at ramme den lille klokke, så får I altid en besked, når jeg lægger videoer op. Og der er nogle vilde ting i vente. Bare vent, venner. Men ellers så vil jeg bare sige, at til vi ses igen om cirka en uges tid. Ha' det rigtig godt. I don't wanna know. You are the one thing, loving you so. The way I used to love you, no.